Den ser sådan her ud, Jut. Fordi du ikke spillede engang. Hvad sker der? Hvad sker der med de pukkestops? Det er jo helt sindssygt. Fordi du ikke... Prøv lige en gang, og se hvor jeg er henne. Sådan der, så vi har en rimelig cool gruppe med. Nu fanger vi den også. Så når vi vender mig, så kan I se. Så kan vi også få jer alle sammen med i baggrunden, hvis I har lyst til det. Hej med jer. Måske har I hørt om en hel masse ændringer her i forbindelse med, med coronavirus og varsel og pandemi. Hvad vi skal gøre, vi skal blive hjemme, vi skal undgå unødvendig menneskelig kontakt, vi må ikke samles i, i grupper, og ja, i det hele taget bare blive hjemme. Alt talt, vask fingre, blive hjemme. Lad være med at tage afsted, medmindre det er absolut nødvendigt. Hvis ikke I har hørt noget om det i forvejen, så har I glemt at se fjernsyn og glemt at snakke med mennesker, fordi det er det, alle snakker om lige nu. Men anyways, hvis ikke I har hørt om, hvad det kommer til at påvirke i Pokemon Go, så skal I gå tilbage og se min video fra sidste uge, hvor jeg snakker en masse om, hvordan det kommer til at påvirke Pokemon Go, med at vi teknisk set nu faktisk kan spille hjemmefra. Men ja, mere om det i videoen heroppe. Jeg kan så fortælle, at det kommer også til at påvirke PvP, som det her er sådan en hurtig video, eller det håber jeg i hvert fald, det bliver, om hvordan vi kommer til at så spille PvP faktisk i Pokemon Go nu. I har selvfølgelig sandsynligvis spillet Go Battle League, og det snakker jeg også om i den video her, er jeg ret sikker på. Men det her det er sådan den anden slags PvP, det er det her Self-PvP, som er den hjemmeside, jeg er inde på lige nu. Jeg er inde på self.gg, og normalt så skal man finde turneringer på Danmarkskortet, finde den turnering, der er tættest på, og så skal man tage derhen, mødes med folk og spille PvP. Men det kan vi, eller det kan vi godt, men det må vi ikke lige nu, hvis vi er 10 eller flere mennesker, og det er som regel det, vi er til PvP-turneringer. Men det vi så kan i stedet for, og fordi at Pokemon Go har været så smarte at gøre nu, at vi kan duellere en ven på venlisten allerede, når vi er good friends, det vil sige, når kun vi har et point, så kan vi faktisk stadig spille vores PvP-turneringer, fordi at man kan i det her self.gg, kan man også lave det, der hedder remote-turneringer. Så det er turneringer, du kan spille på afstand, og så behøver man ikke at mødes op for at spille PvP-turneringer. Og derfor vil jeg gerne lave reklame for to forskellige remote-PvP-turneringer. Det vil sige, at alle kan være med, fordi du skal kun lige have tilføjet folk på venlisten, send dem en gave, åbne gaven, så kan man spille mod hinanden. Og der kan vi lave en stor turnering, så I alle sammen velkomne. Og vi har en Danmark Mega Toxic Cup. Som Toxic Cup, det er jo det er månedens tema for marts måned, men faktisk også blevet udvidet nu over til april måned. Hvis alt det her, det er noget vrøvl for jer, hvis de siger, hvad er det for noget? Hvad er Toxic Cup? Så har jeg også en video guide i Toxic Cup, fordi det hedder Self PvP. Der er der tema for hver måned, som så lige den her gang 2 måneder, på grund af, der er en grund til at lave et nyt tema med en hel masse nye smarte ting, når ikke vi må tage nogen sted hen. Men ja, det her er en Danmark Mega Toxic Cup, som bliver spillet på lørdag, eller den bliver startet op på lørdag, klokken 7 om aftenen. Og det der så sker, det er, at vi har 48 timer, det står også hernede, kan jeg se, 48 timer til at få spillet vores kamp imod den modstander, vi bliver matchet op imod. Normalt på de her self-PvP-turneringer, der, som jeg sagde lidt tidligere, der møder vi jo op, og så klarer man turneringen på en times tid, måske halvanden, måske to, hvis vi er rigtig mange deltagere. Det her kommer til at foregå ind over flere dage, måske faktisk en hel uge. Det kommer an på, hvor hurtigt slags langsomt vi alle sammen er, til at få fat i vores modstandere, få tilføjet dem til venlisten, selv åbnet gave og få spillet de tre kampe. Det er også bedst af tre, man skal sætte et hold af 6. Men der er selvfølgelig en grund til, at jeg snakker en hel masse om, hvordan det fungerer. Fordi at det gør I videoen her, hvor jeg forklarer Toxic Cup. Og hvis I er helt nye til PvP, så tager vi lige en video herover også, hvor at jeg forklarer, hvordan det fungerer, det her self-PvP. Men ja, jeg vil rigtig gerne lave reklame for den her Danmark Mega Toxic Cup. Fordi at der er allerede ret mange, vi er 33. Jeg mener, man skal være et godt stykke over 40 for at få en ekstra runde, så det kunne være fedt at få rigtig, rigtig mange runder i den her turnering. Og mange af jer, der er allerede involveret i PvP, I er allerede på listen her. Så det er super fedt at se, at vi allerede er så mange til turneringen her. Men det var fedt nok at få nogle flere med. Så ind på self.gg, hvis det er første gang, I gør det, skal I måske have hjælp fra en kammerat, eller for den sags skyld fra den video, jeg lavede og henviste til lige før, hvordan man kommer i gang med PvP. Og så skal I være med på den her Discord-server her, hvor vi skriver til hinanden, prøver at få fat i hinanden, når vi skal spille, finder vores modstander. Det gør vi i det her Battle Room, så vi kan
finde og spille vores modstandere, fordi vi har ikke nødvendigvis alle sammen plads til, til 30 nye venner på vores venliste. Det har jeg i hvert fald ikke. Eller det vil sige, det har jeg lige nu, men det har jeg ikke næste gang, vi skal lave noget eller andet sjovt på Community i dag. Så vi kan tilføje dem en af gangen for battlet, få fjernet igen, selvom det lyder så voldsomt. Og så kan vi stadig spille PvP, og så bliver det super fedt at se, hvor mange vi kan få samlet, hvor mange runder vi får, og forhåbentlig få en masse gode point, så vi kan komme godt op på den danske rangliste. Jeg skal i hvert fald tage mig en lille smule sammen, hvis jeg gerne vil op i top 5 igen. Men ja, der var en turnering mere. Vi har ikke kun den her mega turnering på lørdag, vi har også en mega turnering som Fredensborg. De har valgt at være vært for, som så foregår på næste lørdag. 28. eller det er søndag, du kunne faktisk godt blive i tvivl. Nej, det er også lørdag. Så det er på næste lørdag, der så starter klokken 1:30 om eftermiddagen. Og jeg ved, at vi prøver at se, om vi kan få alle sammen samlet i et chatrum, så vi kan spille den færdig i løbet af lørdagen. Men ellers så fungerer det på fuldstændig samme måde, det her med, at vi har sikkert 48 timer. Det er så ikke skrevet lige her, men det, vi har ikke fået flere detaljer, men der kommer selvfølgelig opdatering ind på siden her, når vi kommer tættere på næste lørdag. Ser, hvor mange der er med, og om alle sammen er super aktive, enten på Discord eller i vores Messenger chatrum for PvP og så videre og så videre. Så det bliver sjovt at få lidt ekstra kommunikation omkring den, men hvis ikke det lige passer på lørdag, så kan det være, at det passer på næste lørdag, og så kan være med i en af de her to remote PvP turneringer. Det vil være super duper fedt, fordi vi skal have noget mere PvP, og nu hvor ikke vi kan samles om PvP, så kan vi jo lave de her remote-turneringer, og så kan alle lige pludselig være med, fordi at Pokémon Go har været så fantastiske til at lave nogle ændringer til Pokémon Go i forbindelse med alle de her corona-varsler, advarsler osv. Så ja, de to vigtige datoer, jeg har sagt dem et par gange, det er også vigtigt, at I hører dem. På lørdag, 7 om aftenen, skyder den i gang. På næste lørdag, klokken 1:30 om eftermiddagen, skyder den nummer 2 remote-turnering i gang. Det er en af de to turneringer, I skal forhåbentlig være med til. Det kunne ellers være super fedt at have rigtig, rigtig mange med til sådan en mega-turnering. Så okay, den sidste nyhed, som faktisk ikke er noget med PvP at gøre overhovedet, det er, at vi har fået de fleste detaljer omkring det her special købe-event med Genesect, der kommer ud. Det er et kæmpe tommel op herfra til LeagueDog, der samler det i sådan en fantastisk grafik. Det er sådan, at frem til næste torsdag, der kan man købe det her pas, det her sjove lille og blå pas, for rigtige penge, og låse op for en special research, sådan en lang missionlinje, som alt sammen skal kunne lige lavet hjemmefra. Hvis altså du har nogle af de her incense, som hvis du har købt med nu, gå ind i shoppen, køb 30 incense for 1 mønt, og så kan du spille hjemmefra. Vi får Genesect som allersidste belønning i den nye special research. Genesect kommer også til at være vores næste EX Raid Boss, der kommer en gang i april. Men hvis ikke I kan vente til april, så kan I få ham i den weekend her. Og vi får også, udover selvfølgelig Genesect, så får du en masse belønninger i form af items. Så altså, du betaler lidt for at få det her pas. Du betaler selvfølgelig for at få Genesect før tid, men du får også en masse belønninger i spillet efterhånden, når du løser opgaverne, som alligevel gør, at det er rimelig god værdi for pengene. Jeg har en masse foretagere, PvP-turneringer osv. i weekenden, så jeg kommer ikke lige til at købe det, så jeg kommer ikke til at lave video med det, men jeg vil selvfølgelig ikke snyde jer for informationen, hvis det er noget, der har interesse for jer. Der er også en del Pokémon, I kan se her, som faktisk er rimelig nice. For eksempel både Karrablast og Scissor ligefrem, ikke bare en Scyther, en Scissor direkte op, som er rimelig cool Pokémon. Der er chance for at finde Scyther, Skarmory, Nincada og Shieldon i forbindelse med opgaverne. Det kunne faktisk godt være, at det bare er standard research opgaver fra Pokestops her i weekenden, eller i hvert fald i løbet af den næste uge. Hvis I ikke har lagt mærke til det endnu, så har vi også fået en ny Legendary Boss. Måske skal jeg bare henvise til den corona-video en gang til, hvor jeg snakker om, hvad der kommer til at foregå. Fordi vi har jo også Cobalion lige nu med Special Move Secret Sword, som åbenbart er en kopi af Body Slam til PvP, så altså et angreb, du kan spamme rimelig voldsomt, og faktisk er ret stærkt, og kunne godt gå hen og gøre Cobalion lidt interessant, når vi kommer i næste omgang Battle League ind til Ultra League, og se om det kommer til at få en afgørende del, fordi der er jo også Registeel og nogle andre, der er svag over for kamptype, så det kan faktisk være utrolig sjovt. Så ja, jeg er en lille smule hyped. Jeg glæder mig til noget PvP-turnering. Det bliver spændende at prøve det her nye remote-turnering. Det har jeg ikke prøvet før, fordi det er sådan noget, der tog ind over flere dage. Det tænker jeg, det har jeg simpelthen ikke tid til. Men nu er jeg tvunget til at komme lidt i gang med noget remote-turnering. Jeg håber, der er nogen af jer, der har lyst til at være med, så vi kan få en kæmpe stor turnering.
Det kunne være super fedt at få en masse runder og mulighed for at tjene en hel masse point. Vi synes, det var fedt med en nyhedsvideo, en lille opdateringsvideo i forbindelse med endnu flere coronanyheder. Så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Jeg vil også sætte pris på, hvis I har lyst til at komme forbi livestream twitch.tv/GoJesper onsdag og fredag eftermiddag. Så det kan være, at vi ses i morgen eftermiddag en gang. Jeg tror, vi skal spille noget Minecraft i morgen eftermiddag. Men ja, hvis ikke vi ses på livestream, så ses vi bare i næste video. Hej med jer.